lidt anden følelse, vi står med i dag end i tirsdags, men hvordan har holdet reageret? Jeg synes egentlig, vi tager det i oplægget også, at vi gerne vil revancere det her fra i tirsdags, fordi vi spiller slet ikke op til niveau. Og vi var skuffet, og jeg tror også, vi var også lidt skuffet over skuffet supporterne i tirsdags. Så vi vil gerne lave en reaktion og starte med højt pres og være aggressiv, og det gør vi virkelig, virkelig, virkelig godt. Sætter os jo på kampen fra start af og får lavet mange mål, men kan også godt lave flere. Ærger mig over, at de laver det mål til 1-5, det er fuldstændig åndssvagt. Men stolthed igen over det her med, at drengene går ind og leverer og arbejder benhårdt. Og det er den måde, at vi kommer frem med at være ydmyg og så ja, kæmpe for hinanden. Det er holdet, der skal bære igennem. Så to svære udkamp nu i Jylland. Hvad er målet med dem? Ja, det er faktisk to rigtig svære. Nu du knækker rækken jo en lille smule, kan man sige. Målet er at ja, komme så godt et sted som overhovedet muligt. Vi jagter jo sejren hver gang, men det bliver jo sindssygt svært. Det er vi godt klar over, og det er vi fuldstændig. Derfor var kampen i dag også rigtig, rigtig vigtig. Så vi fik jo et afsæt til de to kampe, som bliver voldsomt svære. Men en kamp ad gangen, en træning ad gangen, så må vi se, hvad det bærer til. Ikke? Men vi gør vores bedste. Nu får vi gæsteoptræden. Ja. Det kan jeg jo godt, når vi lige får bo med. Ja. Jeg mødte en skuffet fan derude, der sagde, du havde lovet 3-1. Og skal tilbage igen. Jeg er ked af det. Jeg var under pres, så jeg synes 3, det var et flot resultat, og det havde vi også været rigtig glade for. 5-1 er bedre, så jeg tager gerne en enkelt sviner mere. Det er vi sgu så vant til, så det går nok. Jeg vil lige spørge Bo nu, fanden, så spurgte vi om de to kamp, der venter. Mod Jylland. Hvad er målet med dem? Altså, er det 2 point, eller 4 point, eller 6 point? Nej, altså, jeg synes, vi har bragt os selv i en position i rækken, at vi faktisk godt kan tillade os at have forventninger til os selv. Og forventninger, det er et dejligt pres at arbejde med, så jeg spiller for at vinde, og det gør jeg faktisk alle kampe. Så jeg vil ikke gå hverken til VSK eller Odder med en ambition om ikke at prøve at vinde, men med stor respekt for modstanderne. Men jeg tror lige så godt, at vi kan vinde, som vi kan tabe eller spille uafgjort. Vores målsætning var, at hver tredje kamp skulle vinde en, spille en uafgjort og tabe en. Og den målsætning er vi lige nu foran, og det kan vi jo glæde os over. Vi kan også sige, hvis man skal sige det sådan, så sad vi også og kiggede på nedrykningsspillets stregen, og det er jo stadig den, vi kigger på, og det handler ikke om, at vi ikke gerne vil spille med i toppen, men det er stadigvæk vores målsætning at komme med i det oprykningsspil der, for det der nedrykning langt, langt væk. Ja, det er jo lige før, det er vigtigt, at vi har 6 point med til 7. pladsen, inden vi ligger nummer 1. Det er det vigtigste. Der skal spilles 32 kamp, og vi skærer den efter 22, og... kan vi være på den rigtige side af nedrykningsstregen, det vil sige de første 6, så vil det være en gave for os. Så kan vi bygge videre på 10 kampe og se, hvad der kan blive til. Men som rækken ser ud lige nu, så kan vi være med i alle kampe, og så er det bare spørgsmålet om, vi kan fastholde det fokus, vi har lige nu, og det sammenhold, hvor vi bare har én kamp ad gang. Og nu har vi været heldige at sætte det rigtige hold og det gode hold et par gange i streg, hvor vi har leveret godt, og hvis vi kan fortsætte med det og være dygtige, så ser det godt ud for holdet. Ja, man skal jo også sige, at vi havde jo lidt problemer med at score mål i starten. Altså nu har vi scoret 8 mål sidste 2 kampe. Ja. Har vi fundet formlen, eller er vi at finde den? Nej, det ved jeg ikke, om vi har. Vi har mange forskellige, der scorer. Det er både en styrke og en ulempe. Jeg er rigtig glad for, at Akker scorer, og Akker er nok vores farligste mand lige nu. Men hold nu kæft, de andre de byder sig også til. Og en god træningsuge kan altså gøre en forskel. Nu har Benne startet inden 3 i streg. Inden da var det Midtjern 2 i streg, og Nico presser sig på. Nu får han en skade. Tejlers ligger hele tiden og ulmer. Vi har sindssygt mange offensiv, der ligger og kæmper og bokser med hinanden. Og hver træning er vigtig, og det er sgu nok det, der er afgørende for, at vi ligger, hvor vi gør, og leverer, som vi gør. Det er, at folk har forstået den der alvor. Så dem, der leverer godt til træning, de får sådan set også mulighed for at spille. Tillykke med sejren. Tak.